Hej mor. Klokken skal jeg kunne komme. Ja, vi vidste ikke lige, hvad vi skulle. Nej, hvad skal man lige tage med til sådan en fest som den her? Prøv at høre, hvis du fortryder, så skriver vi igen. Hej Dennis. Du får også et kram. Nå, for søren. Hvorfor har du taget ham med? Dennis er min kæreste. Nå, okay, det er sjovt, fordi var det ikke sidste uge, du ringede stort ud og sagde, han var moralsk og følelsesmæssigt som en 8-årig? Jeg kan også bare vente noget under. Ja, det kan du også bare. Tror du, du kunne i den her weekend, fordi om 2 dage det her nemlig overstået, tror du så, at du kunne tilsidesætte din egen behov, så må kunne få den weekend, hun gerne vil have? Smil. Sig ost. Ost. Jeg kunne ikke have tænkt mig et bedre sidste måltid. Skål, Lester. Og så er der noget rugbrød om eftermiddagen. Og så kører I klokken 6. Far ved, hvad han gør. Mor ved, hvad hun vil. Det er det eneste, vi to vi behøver at vide noget om. Jeg kan ikke lade han gøre det. Hun har ikke lært mig nok endnu. Jeg ved slet ikke, hvordan man gør noget. Jeg kan simpelthen ikke sige det. Du skal bestemme, hvad jeg skal gøre. Vi har gjort, hvad vi kunne. Har vi? Jeg står helt og får lyst til lidt joint. Hvis der ikke er nogen af jer, der har noget mod det. Har du noget mere af det der hash? Du havde ret. I ved. Jeg har bestemt mig. Hvad gør vi? Ha ha ha.